Hej Flemming, Silke, Trine og jeg, vi skriver jo som sagt om ligestilling. Og vi har valgt at gøre det lave vores logbog på en lidt alternativ måde. Vi gør det sådan, at i løbet af hele dagen, så skriver vi ned, for eksempel kl. 8, så skriver vi ned, sådan og sådan og sådan, regner med, at vores dag kommer til at se ud. Kl. 10 kommer der lige et referat af, hvordan det har set ud, osv. Kl. 8.29, der havde vi indtil videre fået diskuteret logbog, og kom som sagt frem til konklusionen, at vi ville gøre det på en lidt alternativ måde, og lave en videodagbog, kan det vel kaldes. Vi har alle tre været på biblioteket, Slagsbibliotek, og lånt bøger om vores emne. Og så har vi fundet en masse oplysninger på nettet i løbet af sidste uge, og i løbet af weekenden, så vi har taget notater til at have med til den her. Vi har også brugt meget tid på at diskutere vores produkt. Vi har snakket lidt om enten at lave, fordi du sagde jo til os, at det skulle henvende sig meget til nutiden. Og det er jo, der har jo været meget snak om, at den måde, man den dag i dag kan mærke forskel på imellem kønnene, det bliver meget arbejdsmæssigt. Med at mænd får tilbudt højere løn end kvinder. Så vi har tænkt lidt på måske at få fikset noget sammen, hvor det er en jobsamtale, hvor der både kommer en mand og ind, som måske får tilbudt, det ved jeg ikke, lad os bare sige 30.000. Og så kan der komme en kvinde ind bagefter, som måske får tilbudt, det ved jeg ikke, 28.000 eller sådan noget. For at vise forskellen. Vi har også snakket om at lave badges og bannere, som skulle henvende sig til mænd, altså diskrimination mod mænd, så det egentlig var til kvindernes fordel. Vi fandt nogen i en bog, hvor der stod der, porn is the theory, rape is the action, eller sådan noget. Noget i den stil. Prøv at lave nogen, der kunne henvende sig til det den dag i dag. Og så havde vi planer om at udarbejde en tidslinje. Så blev klokken 10.54, og der var vores tidslinje færdig, og vi var begyndt på rapporten. Og vi synes, det har været lidt svært at få formuleret os præcist og helt rigtigt. Men kl. 12.16, der havde vi så småt fået løst det problem og kørt videre på rapporten og diskuteret endnu en gang produkt. Vi er ikke helt kommet frem til konklusionen, hvad vores produkt skal være. Vi er meget i tvivl og snakker meget om det. Vi har været hjemme og snakket med vores forældre om det, for at høre, de har nogle gode idéer, og de har de alle sammen. Jeg tror umiddelbart, at det er den jobsamtale, det ender med at blive. Det kan du lige lide. Og nu er klokken 13.55, og nu laver vi den her og går hjem klokken 2:30, og vi har indtil videre fået skrevet halvanden sides rapport, hvor vi jo tager udgangspunkt i vores problemformulering. Indtil videre har vi svaret på spørgsmålet, hvad der ligger til grund for ligestilling ikke altid været en selvfølge, og om der stadig den dag i dag er diskrimination mellem kønnene. Yes. Og klokken 8.32, der skrev jeg, at vi har siddet og snakket om, hvad vi skal nå at lave i løbet af dagen. Og vi er kommet frem til at lave en tidslinje over vores fremlæggelse. Den skal indeholde, hvad vi skal komme ind på i løbet af vores fremlæggelse, og den kommer også til at være fundamentet i vores rapport. Vi vil bruge vores problemstilling i den her tidslinje, og jeg må sige, at nu har vi lavet den, og jeg synes faktisk, den er rigtig, rigtig god. Den hjælper os ret meget. Jeg må også sige, at i første time, der var jeg meget utilfreds med, at vores klasse de lige pludselig skulle ind og have en matematikaflevering ind med det hele. Fordi det fik folk til at rende rundt og være lidt utilfredse og sådan noget. De tænkte ikke rigtig på så meget andet end den der matematikfremlæggelse eller matematikaflevering. Så det synes jeg var lidt ærgerligt. Så skrev jeg kl. 12.12, at nu er vi blevet færdige med tidslinjen, og vi gik i gang med rapporten. Og jeg synes, det går godt og gik godt og så videre, så videre. Vi byder alle sammen meget ind på arbejdet, og vi har temmelig godt styr på, hvad vi laver. Jeg synes, vi er fokuseret og målrettet på, hvad det er, vi laver. Indtil videre har vi ikke nogen spørgsmål til dig. Men de skal nok komme. Og tidslinjen er egentlig bare en uddybende problemstilling, hvor vi svarer på de forskellige spørgsmål. Og i tidslinjen har vi også ændret vores egne meninger, da vi mener, at det vil være en god idé. Så og nu har jeg planer om, at vi bare fortsætter på vores rapport. Vi fortsætter på vores rapport, og bare gør den, altså bare fortsætter, og så tror jeg, at vi fortsætter med den i morgen også. Så. Flemming, nu har du hørt de andre synspunkter på dagen, men du skal jo selvfølgelig også høre mit. Jamen, vi startede jo så selvfølgelig med, at der kl. 8.30 starter vi med at skrive et blogbog, og vi
sad og diskuterede lidt produkter, så vi diskuterede lidt om at lave tidslinjer. Den tidslinje fik vi så ikke lavet, men vi fik lavet en lidt mere uddybende problemstilling der omkring klokken, ja, hvad var den? Omkring klokken 11 eller sådan noget. Dagen i dag er gået rigtig godt. Vi har alle sammen været meget fokuseret på selve emnet, og det hele er faktisk gået rigtig godt. Vi har alle sammen været meget effektive, og vi har alle sammen arbejdet rigtig godt, og vi har alle sammen lavet noget. Det er super, super fedt. Vi regner med at gå hjem her omkring klokken 2:30. Og ellers er det hele bare gået rigtig fint. Der har ikke rigtig været noget. Det hele gået godt.